Velkommen alle sammen. Og åbning af vores tunnel og vores 2-1-vej til Hadbjerg. I forbindelse med det, der fik vi stiftet en gruppe, som hedder Forældre på cykelsti, det her byfest. Den gruppe, den har bestået af Bo Berggren dernede. I må gerne give ham en hånd. Dorte Madsen. Og undertegnet. Ja, det er en god dag med hensyn til vejret også, så I er helt gode til at planlægge herude, det vil jeg sige. Men jeg vil først starte med at ønske jer stort tillykke med den her nye tunnel og 2-1-vejen. Minus det lyder så negativt, men jeg synes nu, det er en positiv vej, vi har fået, som vi står ved her i dag. Men ellers så vil jeg starte med at ønske alle sammen tillykke med den her cykelsti, men først og fremmest den tunnel, I har fået, fordi det, der har været DRC's helt stærke argument i det her projekt, har været det at få primært børn, men i hvert fald få folk sikkert på den anden side af Ødomvej, fordi det er jo der har været den her voldsomme trafik. Og så også, som Kurt har nævnt, det er jo ikke bare en cykelsti, I får det her nye projekt 2-1-vej, og det skal jeg også nok vende tilbage til. Men det er i hvert fald med en god portion stolthed, at jeg som borgmester står her i dag. Nu blev der nævnt, at der var en gruppe her i Selling, som har arbejdet godt for det her. Jeg vil sige, at vi har også en gruppe politikere, og nu stod der så Kurt, og nu skal I ikke begynde at klappe dem alle sammen. Jeg kan se Erling og Inge og Grete er der, Joachim er der, og I skal ikke klappe dem alle sammen. Men jeg vil bare sige, at vi er en gruppe på 25, der sidder i byrådet, som alle sammen har kæmpet for den her cykelsti, den her tunnel. Og det er fordi, at vi faktisk gerne vil noget med vores cykler i kommunen, og derfor er der lavet cykelstier, som jeg sådan set ikke mindes i historien, der er lavet så mange før. Og det er jo godt, og som Kurt også sagde, vi skal nok arbejde videre på det. Men i hvert fald, så kan man sige, at I skulle høre lidt om, hvad der var specielt ved cykling. Og jeg har googlet lidt over nogle andre ting, end det I normalt tænker ved, der kan være af fordele ved at cykle. Så den første fordel er, at hver gang en borger vælger at køre 1 kilometer på cykel, i stedet for i bil i byen, så sparer samfundet næsten 7 kroner på grund af forlænget levetid og forbedret helbred. Og det er ikke bare noget, jeg finder på, det står i den nationale cykelstrategi fra sidste år. Den anden fordel er, hvis du har 5 kilometer på arbejde, eller til skole, kan vi sige til børnene, og tager du cyklen i stedet for bilen, så sparer du miljøet for omkring 300 kilo CO2 om året. Det er Københavns Kommune, der oplyser det. Og den tredje fordel er, at hvis man vælger at købe sådan en gennemsnitlig cykel til en 4.000 kroner, hvis det er gennemsnitligt, og så kører på den til og fra arbejde eller skole i 4 år, så bliver ens gennemsnitlige transportudgift cirka en 5'er om dagen. Og så kan man sige, at derudover så er transporten jo så gratis i fritiden, så der er ikke noget at betænke sig til. De her oplysninger kommer også fra den nationale cykelstrategi. Så der er altså både grønne, der er også helbredsmæssige, og der er også økonomiske gevinster ved at vælge cyklen frem for bilen. Og derfor synes jeg også, det er vigtigt, at vi fra kommunens side bakker op om de initiativer, som fremmer cyklismen generelt, blandt andet ved at øge trafiksikkerheden, som vi har gjort her i Selling, og det er jo, som I har hørt nogle gange, noget vi fortsætter ved. Jeg ved også, at I her i Selling har været utrolig engageret i det her projekt. Altså jeg kan jo godt huske, da den her aktivitetsgruppe kom op og besøgte os på Rådhuset til forud for et byrådsmøde og afleverede underskriftsindsamlingen. Og jeg vil også sige, det der med vedholdenhed, og det I sagde, I var visket i øret, være nu synlige alle steder, det har I hvert fald gjort hver gang, der har været et eller andet projekt bare i nærheden. Om det har været, det er så primært, det har været i Hadbjerg, så har I altid kommet og visket os i ørerne. Husk nu lige den der cykelsti til Selling. Men at tunnelen og den nye 2-1-vej nu er en realitet, er jo derfor en stor gevinst for jeres lokale områder. Jeg er også rigtig glad på jeres vegne for nu at kunne være med til at sætte det hele i brug. Som Kurt også var inde på, så handler projektet her meget om at øge trafiksikkerheden, om at også børnene kan færdes sikkert i trafikken. Med tunnelen der skaber vi en anden tryg forbindelse til Høsthallen, som jo er et naturligt sted, ligesom nu har jeg også set, at Svensby er
ligesom selvfølgelig skolen er et naturligt omdrejningspunkt i lokalområdet. Og dermed etablerer vi også en ny forbindelse mellem Selling og Hadbjerg, som skaber en rigtig god lokal sammenhæng. Det er jo en sammenhæng, som har nogle år på banen, en sammenhæng, som I har vist blandt andet her i foråret med det store arrangementer omkring for eksempel Theresiens Fireflies, som var et stort lokalt projekt. I har også været med til at kunne fejre indvielsen af Folkeskoven i Hadbjerg. Så generelt er der jo her i Høstområdet et rigtig fint samarbejde.